Hej girls, du er ude og velkommen til i dag. I dag er så inde på en central, og der kommer vist lidt speed up nu. Fordi at det bliver ret kedeligt at bare sidde og sige på mig, spille Skywars. Skriv noget i kommentaren, hvis det er, jeg skal lade være med at sætte speed up. Og der kommer vist to videoer ud i dag. Vi ses inden i spillet. Hej hej. Folkens, det var simpelthen den her video for i dag, så jeg håber, I gad os med. Og kan vi få 5 likes? Fordi jeg døde så mange gange. Jeg døde sådan 5 gange. Så kan vi få 5 likes, så bliver jeg glad. Og husk at subscribe til mig. Skrøstrej abonnere, hvis du vil se mere til mig og se, hvad jeg laver. Og hvad jeg arbejder med. Altså på YouTube. Så... We ses. Hi hi.